Langt ude på landet bor nogle helt særlige unge mennesker. Wow! De arbejder fra solopgang til solen går ned. Kom så, er vi færdige for i dag. Kom så. Og før de overhovedet blev voksne, traf de et valg. To måneder efter jeg var færdig med landmandsuddannelsen, der stod jeg som gårdejer. De har satset hver en opsparet krone og alt deres tid på at opfylde drømmen om selvstændighed. De ting, jeg nu har, dem har jeg sgu købe selv. Selvom de kun er i 20'erne, tager de hver dag beslutninger, der kan få os andre til at ryste på hænderne. Man gør altid sit bedste som landmand. 12! Yes! Hen over en sommer har vi fulgt hverdagen hos 8 meget forskellige unge landmænd. For at få et indblik i deres travle liv, og for at forstå, hvorfor de har valgt en tilværelse, der er så ekstremt anderledes end andre unges. Så! I den her weekend, der har vi det årlige økologiske høstmarked, og der kan økologiske landmænd åbne dørene op for besøgende. Det er vores anden år, vi laver det, og det var en fin oplevelse sidste år. Det var en succes. Vi havde mange besøgende, og det er jo en måde at komme i kontakt med de kunder, som skal købe vores produkter. Jeg mangler bilnøglen, og så mangler der at tænde et bål op, og så mangler en at rydde op efter mig. Har du lige fået, du skal have den her tatovering rigtig i panden, det vil klæde dig. Ja. Har du fjernet de hjelme med det? Nej, var det træls ved. Hva? Vi må ikke, så skal det sættes længere op. Et høstmarked, der har vi behov for ekstra hænder. Så vi er hele familien i gang. Det er jo både min kæreste Jane, mine forældre og mine brødre. Fuck man. De største udfordringer ved at holde et økologisk høstmarked, det er noget, vi ikke selv er herre over. Det er vejret. Er vejret skidt, så kan vi være nok så dygtige, at slå nok så nok op, så kommer folk altså ikke. Jeg skal lige prøve at se, hvad DMI de siger af kloge ting. Hvis vi siger noget klogt, det håber vi gør. Altså, det bliver tørre vejr. Vi ligger så lige på kanten af noget nedbør. Så vi kan være heldige, at det holder tørt, og vi kan også være heldige, at der kommer noget regn. Jeg tror, jeg skrev 13.30. Ja? 12.30. 12.30, 13.30, 14.30, tror jeg. Nej, 12, 14. Jeg ved sgu ikke, det står derovre. Jeg kan ikke huske det. Tag den. Går du over og hænge flag op der? Det er klart, at folk de vil hellere gøre sådan nogle ting her udenfor, når vejret det er godt, end de vil, når det regner rigtig meget. Så en lille bitte smule regn skader ikke engang imellem, men hvis de står nede i lårfede stråler hele dagen, så kommer vi til at stå og spise rigtig mange pølser selv. Så er det fint. Jeg er blevet landmand, fordi at det, jeg altid vidste, jeg ville være. Altså, der har kun været én gang, hvor jeg ville være. To gange. Jeg var tidspunkt, at jeg var dyrlæge, men der fandt jeg ud af, at jeg skulle være studentereksamen. Det gad jeg ikke. Og så var jeg, at jeg ville være statsminister. Og det er ikke kommet endnu. Så nu må vi se. Det med alle de andre, de hænger fladt ned, mens jeg er. Fordi så tager den ikke så meget luft, så får den mere vakuum. Okay. I dag der skal jeg holde havemøde med for de konservative der, som vi har gjort 3 år i forvejen. Men i år der er det hjemme med mig selv, så jeg er meget spændt for det. Og det første år der kom Helge Møller op til mine forældre. Og så er der Harald Esbussen, hvad er de to sidste år?
Hun kommer også herovre. Det virker utrolig beskidt. Jeg glæder mig rigtig meget til aften. Det er lidt stort at sidde. Altså, alene Espersen, hun gider at komme herop en gang mere. Ej, hvor I skider busser. Godt af dem herude. Jamen, det var egentlig meningen, jeg skulle have fri i dag, fordi jeg skulle gøre klar til det her. Normalt har jeg aftenvagt om mandag, men så fik jeg byttet til en morgenvagt, så jeg startede i morges. Og så kan vi lige ingen hente en ko, og så er det været klar til at komme hjem og gøre klar. Så er busser, kom. Fart på den her nem. Ellers indhenter flokken også, og så har vi alle sammen op. God fart på hende. Politik, det kan jeg godt lide, fordi at det giver noget indflydelse, hvis man gør noget. Så folk der siger, at de har ingen chance for at få noget indflydelse, jamen, så er det fordi, de ikke gør noget. Altså det, jeg synes, jeg kan bidrage med, og det er nok også en af grunden til at stille op, det er, at jeg føler, at jeg har lidt, måske lidt sådan nyere tankegang, end dem, der sidder inde i byrådet. Der mangler unge mennesker derinde. Der mangler altså også de unge familiemennesker. Hej, Bobsen! Hej, Lena. Hej, Lena. Det var fedt, du var gået i gang. Ja. Vi skal skrælle cirka 4 kilo gulerødder. Det skulle passe til de der 2 hvidkålshoveder der. Der skal aldrig være for lidt at spise. Så bliver folk så knævende. Lidt vådt i bunden. Nu skal vi jo forhåbentlig høste hele weekenden, og de lover jo lidt byvejr. Så må vi bare håbe, at byerne de går rundt om os og ikke stopper os. Men som det er lige nu, så er der fuld knald på tørringen. Og kornet det er tørt nu, så vi kan bare komme i gang, hvis vi kan få det igennem maskinen. Fordi der er stadig lidt vådt i bunden, men jeg tror det går nu. Jeg er født på en lille landbrugsejendom, som mine forældre købte i 80'erne. Så er jeg vokset op sammen med 2 brødre og med nogle forældre, som er meget arbejdsomme. Så har jeg lige en vandprøve. Jeg startede som 18-19-årig med at købe min første lille landbrugsejendom. Og så solgte jeg bygningerne fra, samtidig med at jeg købte en naboejendom. Og så købte jeg en tredje naboejendom også. Så det lykkedes mig at skrabe små 100 hektar jord sammen. I mellemtiden har min far købt Allen Magnegården her. Og i 2007 blev vi så enige om, at hvis jeg skulle have en fremtid som landmand, så var det måske Allen Magnegården, der skulle være et rigtig godt udgangspunkt for det. Så blev vi enige om, at vi handlede gårde, så jeg solgte de 100 hektar jord, jeg havde til ham, og så købte jeg Allen Magnegården af ham. Den kan måle, hvor meget vand der er i. 21,2. Det er sådan lige i overkanten. Vi skal ned på en 17-18 stykker, så kører vi bare los. Hej Maria. Hej. Vi kommer altså ind og spiser, for det er ikke tørt nok endnu. Det var da irriterende. Ja. Nå, men jeg laver alligevel madpakker til de andre, der går derude. Ja. Anders kommer også og spiser. Ja. Nå, jamen, hvad har du så tænkt dig? Hvornår skal I så i gang? Nå, men det er tørre hurtigt nu. Det lufter helt vildt. Nå. Så det passer fint. Vi kunne ned og hente den majtaske, så passer det. Nå,
Skal du ikke noget at spise? Jo, nu skal jeg lige have madpakke. Så kommer jeg. For dem, der har lyst, så er der en kort rundvisning om 2-3 minutter, og vi starter over ved jernlågerne herovre ved siden af. Altså, hvis man sådan skal være helt bundærlig med vejret i dag, så er det selvfølgelig rigtig træls. Det er da bare sjov, når solen skinner. Hvad så? Er I blevet god til det med bål, eller hvad? Ja. Ja, det brænder hurtigt lige nu. Det er klart, at det, der kommer nok flere mennesker, hvis det er bedre vejr, men jeg tror, at de fleste, der er herude i dag, de er jo også vant til at gå ude og ved godt, at så regner det lidt, og så kan man gå i læ, hvis det er helt galt. Og de nyder det jo alligevel, kan man se. Så jeg tænkte på, om I vil med ud og hente hestene. Tag den med ind. Og her har vi en almindelig okse. Det er jo rødvin. Bare smag. Kom, så bliver det 110. Jamen, velkommen til. Hvis I har nogle spørgsmål undervejs, så sig endelig til. Men nu går vi op til Orden Bertil. Og... tror han ikke, jeg sover. Bertil! Ja, kommer han der. Jeg er altid sult, siger han. Men han bor herinde. Han bor sammen med fjerkræne. Og han har forhåbentligvis tydet det til, at han har en præventiv virkning over for rovdyr. Og derudover så er det jo oplagt, at han går og roder jorden. Så går de og finder alt det, han ikke gider selv at æde. Så går han og skraber jorden op for dem. Så det er sådan, det foregår. Og så er vi kommet på den anden side, så har vi lidt kyllinger, hvis vi er heldige. Vi kan prøve at finde. Det er jo helt vildt, at man som 23 år går og driver en gård. Altså det, og det er også derfor, han vil det. Altså 100%, ikke? Altså hvis man så kører om bag, hvis man løfter en ben op. Ja. Er det ikke godt? Se, der sidder en kylling derinde nu. Så kan man få en lille ridetur, hvis man har lyst til det. Hvis du og mig skulle så sidde ude eller indenfor? Der fiskregner hele tiden. Ja. Og vi kan sidde, hvis vi klemmer os sammen, så kan vi sidde 30. Jeg prøver lige at gå ind og tjekke det byvær der. Det er godt, hej. Eller Martin, nu skal vi flytte teltet. Se derude, Martin, der er helt sort. Der pisser ned derude. Michael og Martin, Pau, hvis lige rette de bord her. En række bænk og bord for hver fag, der er henne, Martin. Du kommer så, kom, tager jeg. Nej, kom så. Så skal vi vende duen om os, så. Martin, skal vi vende duen om? Ja, jeg skal lige lade. Så gør det gør du. Ja, den ikke, så sådan du, synes. Folk, de kommer godt nok til at gå tæt ind, men det er altså ikke nok at nå ved. Så slår jeg ryggen op mod den anden. Jamen, så har du også en alene. Så har du også en alene, så er og sådan alene. Det er helt socialistisk med at skulder mod skulder og ryg mod ryg. Når skal stå derovre og snakke, så skal man sidde sådan her. Ja, men Martin, vi kan have et hold mere indenfor. Det giver altså også noget. Martin, den du der, den skal altså om. Nej, det er lige rullet nok. Martin, tag nu bare, og så hold dem rigtigt. Sådan, og så bare i den anden side også. Martin! Mig og Martin, vi kan skændes, så det vasker. Men vi kender også hinanden så godt, så vi ved også, vi er lige nok dem, men for hinanden irriterer mest muligt. Men det er måske også, altså det, vi kender hinanden så godt, det er så også en styrke på den anden måde. Men vi er, altså Martin, han er jo han er den der type der rider før næsten børn har sadlet hesten. Og hvor jeg er den der måske lidt mere til at... lige vil gerne have tingene overveje en ekstra gang. Jeg er meget spændt på, altså med i aften, det er nok noget af det, jeg er mest spændt på. Det der med, om jeg selv føler, at tingene de klapper.
som jeg gerne vil have, de gør. For jeg har en idé om, hvordan jeg gerne vil have det, at det skal være. Men det er bare nogle gange svært at føle, at man egentlig opnår det, der man egentlig har tænkt sig. Tak for meget, Maria. Vi handler det meget, Asger. Vi er lige på vej ned til vores maskineforhandler og hente den majtasker, der gik i stykker i forgårs. Og jeg hører bare lige walk-in eller andre sige, at eller andet skønt jeg komme. Det brænder. Så jeg hopper bare ind i bilen og hen til den nærmeste pulverslukker og får den ind i bilen. Og så bare 150 ned over marken. Men Anders havde fået det slukket, dengang jeg kom derned. Men det endte med, at vi kørte derned så til maskineforretningen. Og der skulle en helt ny aksel ind igennem maskinen. Ja. Den er der kørt ud, kørt frem. Det ser der sådan ud. Det koster jo penge, når tingene lige står stille også jo. For hver dag, der går, så er der større risiko for, at vi skal høste våd korn, og vi får en ringere kvalitet ind. Kan vi køre med den? Ja. Tur. Den aksel, der skulle komme hjem fra Frankrig, den kostede 80.000. Så det er dyr grej. Så lad os komme hjem og komme i gang. Når vi er fuld gang her med begge maskiner, så tager vi cirka 10 hektar i timen. Og 10 hektar, det er det samme som i omegnen af 20 fodboldbaner på en time. Og lige nu giver det cirka 8 tons, så det er 80 tons, vi høster. Og med en markedspris på 1 krone per kilo, så høster vi på 80.000 i timen. Derfor er det bare vigtigt, at når det er tætte, så skal der rykkes noget af. Det kommer lige direkte på bundlinjen i sidste ende. Det der med at være gældfri, det er i hvert fald ikke en målsætning for mig, fordi det er næsten umuligt. Så kan det i hvert fald ikke lade sig gøre at udvikle virksomheden og sikre, at virksomheden også kan bestå fremadrettet og næste generation. Men det er jo ikke noget, jeg ligger søvnløs over om natten. Men det er noget, jeg har en respekt for. De koster en 10'er. De er blevet lidt store, men de smager fint. De er bare vokset lidt fra os. Kommer I tilbage hertil, skal vi afregne nu? Ja, 45, så får du det hele for det. Tak for det. Lad os prøve at se, om vi kan finde dem der. Så prøv at dreje rundt, så falder den af. Prøv at blive ved. Oh. Skal du også prøve her? Nu har I simpelthen også prøvet at være i et drivhus. Stort drivhus. Ja, ja. Tak for det. Jamen, det var så lidt. Jeg håber, I fik noget ud af det. Jamen altså alt i alt efter det høstmark her, så har det været en rigtig god oplevelse. Vi har haft mange glade mennesker, som har i hvert fald set ud som om, at de har nyt at være herude. Der har selvfølgelig lige været vejret, som har været lidt drilsk. Regnvejr gør det ikke sjovere, men jeg synes, vi har taget det med stiv arm, og folk har set ud som om, de har hygget sig. Nå, det er jo her, folk de gemte sig. Nå, men jeg sætter dem her også sammen med banane. Har du kun kød i morgen? Altså her i aften efter høstmarked, der skal vi holde en lille afterparty. Det er jo den måde, som man kan gå igennem det, der er sket i løbet af dagen. Så det er en god måde at give sig selv et skud og klap på og få de der 20% hygge, som man på, hvis også skal gå fluske ud af de mange timer, vi ellers bruger. Du kan sige meget råd dem. Det du har nu i kartofler. Ja! Det er lige meget. Hvorfor? Jeg kan godt lide at gøre det den vej der. Ser det sjovt ud, eller hvad? Det er en dag med hættehår. Rødvin? Nej, det var ikke der, der gjorde det. Rødvin, altså kaffe. Så ude i
Tobias. Så må vi høre Tobias. Tusind tak, vi er den alle sammen. Det er rigtig dejligt. Det var en fornøjelse. Det kunne jo have været værre end det er, men det kunne sandelig også være bedre. Men jeg håber ikke, det bliver værre end det her. Nu bliver det kun bedre, for det blæser godt lige, men det er ikke nok endnu ved. Jeg er meget stolt over, at de kommer ud og besøger min gård. Altså, det er mit sted her, og når jeg siger velkommen her, så er det ikke på vegne af mine forældre. Sådan noget. Det er på vegne af mig og Martin. Det er fedt, at Line Esbos nu gider det her. Men jeg er selvfølgelig også en kreds, det vil jeg godt, folk siger, men at hun gider det. Jeg skriver og spørger en 24-årig, jeg skriver og spørger, om hun gider at komme en tur på landet en aften. Det synes jeg er fedt. Nu begynder det at kilde lidt. Nu begynder det sådan, at hvor mange kommer der. Og hvad synes folk om det? Og sådan det. Hej, Gerda. Velkommen til. Tillykke for det her. Tak skal jeg have. Hej, Lena. Velkommen til. Fuck, hvor er det hyggeligt, vi skal være her. Jamen, nu kom Venstre, og de var ved far for 14 dage siden, og vi ville ikke komme efter Venstre, så må vi finde på noget andet. Yeah. Hvornår flyttede du herover? Jamen, vi overtog på 1. januar, men den 27. fik vi nøglerne, og den 28. sov vi første gang. Sådan. Og der hentede Martin også hunden, så han har sovet lige så mange gange, som vi har. Ej, hvor fint. Vi har mødt hinanden mange gange, fordi vi har mødt hinanden til alle mulige forskellige politiske arrangementer her, og hun har også været fantastisk. Det tror jeg godt, I kan forestille jer, når man sådan oplever, hvilket livsstykke hun er. Hun har hjulpet mig meget i valgkampen med at dele balloner og bolcher og alt muligt ud. Så går vi rundt på Brunderslev Marked, og hun er utrættelig. Så vi kan nå at dele 1000 forskellige ting ud, inden at dagen den er slut. Jeg vil så gerne starte med at sige, hvem er så flittig og vedholdende som 23-årige? 24-årige. 24-årige, det var det. Åh ja. Så man kan spare op til sådan en flot ejendom som det her. Samtidig med at skaffe sig en ung, flot mand. Ja, hvor er han henne? Han sidder lige derinde. Så er en anden mand. Jeg føler, hun blæser mig lidt i nakken, at hun vil til at tage over inden for det konservative Folkeparti, og det er jeg helt sikker på, at hun kommer til at klare rigtig godt. Men jeg har sagt til hende, at vi har lige en ting, vi skal tale om, Line, og det er, når nu vi kommer til at sidde derinde begge to, så er det mig, der bestemmer de første par år. Det er hun ikke helt enig i. Jamen, jeg har altid sagt, at Carsten, det er min lærermester inden for politik, men Line, det er mit forbillede. Det er rigtig dejligt, at begge to har tid til at komme i dag, og lyst til at være, og de virker godt tilpas og afslår ved en anden selskab. Det er rigtig skønt. Okay. Så er det klar til, at vi præsenterer maden her lige om lidt. Ja. Jeg har aldrig nogensinde haft så mange biler i min gårdsplads før. Den er helt fuld. Så det er helt fantastisk. Jamen, Anders han skal holde kornet væk med den traktor der, den vogn. Så han tømmer mig i taskerne. Så hver gang, at vi er ved at være fulde, så kommer han og tager det. Det er sjovt, når vi er tre brødre, der er fælles om det her. Altså, det er den ene, som ikke rigtig har så meget med landbruget at gøre, kommer hjem og hjælper med høsten og en stor hjælp og med til at tage nogle af de sene aftentimer og sådan noget også. Det er, selvom vi råber og skærer lidt af hinanden en gang imellem, som mange brødre nok gør, så synes jeg, at vi hygger os. Altså, så det er dejligt, at Anders og Knud kommer hjem og hjælper med høst.
du klar, skat? Det er godt. Kan du servere noget at drikke? Hun, ja. Prøv at se, der er far. Fantastisk. Hold da. Hej, skat. Trænger du saftevand? Rullesteg med svæsker og kartofler og brun sovs, det er perfekt. Og så lige rødvin til også. Det er jo lørdag. Det er lørdag. Så er der rødvin til, ja. Og der er også dessert i dag. Det var nu også i går. Ja, det var fordi det var fredag. Jamen, altså, det er jo livsstilen, og det har det jo altid været jo. Altså, hvis man ser gamle Morten Koch-film, så var hele familien jo også samlet til høsten jo. Skål for en god høst. Skål, ja, skål. Altså, det er jo et lykketræf for mig, at jeg har fundet Maria, som kender baggrunden. Altså, det er jo en nødvendighed for, at vi kan godt tænke på den måde, vi gør. Det er, at hun også er indforstået med, at hun ofte kommer i anden række, og at der skal arbejdes, når der arbejdes kan. At landbruget og virksomheden har rigtig høj prioritering. Og at ofte så kommer de nok også i anden række. Nå, jeg kører videre. Vi ser, hvad der sker. Kan du have det sidst? Ja, jeg kan godt have det sidst. Super. Nå, så er vi færdige for i dag. Vi er nået målet, synes jeg. Vi blev færdige med 4 marker. Og der er ikke mere, vi kan tage i det her, uden vi skal til at flytte alle grader. Og klokken er 10 nu. Så det er også kun lige, vi kan klemme det igennem. Så jeg tror, vi skal kalde det en dag. Og holde fyreaften. Det gik diverse regnbyer i dag, så det var lidt heldigt. Inden foran dig, så kan du se, om du kan kalde dig en dygtig minkavler. Den største udfordring ved at bo sammen med en selvstændig landmand, det er klart, at man skal have rigtig meget tålmodighed. Man har jo en følelse for de dyr, så er det også mærkeligt at skulle sige farvel til dem.